God aften, min kære nye Odes-venner. Jeg har jo nu kørt lidt i jeres, eller vores demo Odes, som I kom med her i fredags. Og så skrev jeg en mail til jer der med, at når man satte den i høj gear, så drillede det simpelthen bare helt vildt. Og det blev værre og værre. Og i dag havde jeg en kunde ude at køre en tur i den. Og jeg må jo desværre nok indrømme, at han kom noget skuffet tilbage. Fordi, nej, hvor lød den dårlig. Så jeg sidder her søndag aften, har skilt lidt af gearkassen af på den. Og nu skal jeg lige prøve at se her, hvad der er sket inde i gearkassen på den. Så jeg vender lige kameraet rundt. Så, jeg ved, at I stadigvæk kan høre mig. Så se nu her. Det herovre, jeg finder lige det lys. Det her, det er jo som sagt siden af gearkassen. Hvis jeg lige kan få lyset til at virke. Sådan der. Og nu skal I se her. Der. Skal I se, hvad der skulle sidde der? Der skulle den her lille fætter sidde. Den lille fætter her. Den skulle sidde der. Så den er simpelthen knækket. Og så er det her knækket. Den, så har noget med det her at gøre. Så derfor kunne den ikke gå i høj gear. Så de har faktisk lidt ret de sidste af aften, at den drillede altså i høj gear. Og det må jeg da i den grad sige ja til. Og jeg tager ved olien af den. Og hvor var det flot. Det er skinnet, og det gnitrer som en... Jamen, det var helt vildt. Altså, det var fuld af jernspånder. Så fejlen er fundet. Men jeg ringer lige til her mandag formiddag. Så må vi lige finde ud af noget med nogle stumper, så vi kan få en samlet igen. For jeg har stadigvæk 2 eller 3, der står og venter på en prøvekørsel. Og jeg kan godt være, at jeg skal snakke rigtig godt med ham kunden, der lige prøvede en tur på den, når den gik i stykker. Det finder vi ud af. Jeg ringer til jer i hvert fald, så vi lige kan få styr på det her. Rigtig god søndag aften og mandag formiddag, til vi snakkes ved. Hej!